Så er det tid til mere leg med overlockeren. Altså den der dejlige overlocker, den kan simpelthen så mange gode ting, udover bare at sy sammen. Og her er endnu et fif, jeg gerne vil vise jer. Fordi jeg ved ikke, hvor mange, der har prøvet at sidde og sy rullorer eller stropper, og skal sidde og møffel med at vende og strikke pinde, og de ryger ud igennem og alt muligt. Det kan vi simpelthen bruge vores overlocker til at vende rullorerne, mens vi syr dem. Her har jeg for eksempel lavet et bælte. Ud af velure har jeg syet de her rullorer, og de er altså lavet på overlockeren og vendt samtidig med, at jeg syr dem. Og det kunne være stropper til toppe, og det kan være til halskæder, til hårbånd, og alt muligt kan man bruge de her rullorer til. Nu skal jeg vise jer, hvordan man gør. Jeg sidder her ved min Faf Hobbylock 2,5, og det jeg skal bruge af søm er i det her tilfælde en 4-trådet almindelig sammensynings. Overlock. Så det er simpelthen alle overlocker, der kan være med på den proces her. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet en strimmel. Den skal være minimum 4 cm bred, men bredden afgør jo, hvor tyk en rouleau vi gerne vil have. Men minimum 4 cm for, at der er plads til, at man kan vende. Og så lægger jeg min strimmel ret mod ret. Og jeg har en almindelig stænglængde på omkring de 2,5 mm. Her har jeg også en almindelig skærebredde. Min differentiale, den skal selvfølgelig passes ind efter, om det er fast eller strækstof. Det her, det er sådan noget silkevelur, det strækker sig godt. Så jeg har min differentiale op på 1,5. Det som gør, at det kommer til at ligge glat, når jeg syr. Hvis man skulle lave en meget smal rullo, så kunne man gå ind og tage den venstre nål af, så man kun har den højre nål i, og derved får en smallere overlocksøm, som fylder mindre ind i rulloen. Men her vil jeg godt have, at den bliver sådan lidt fyldig, fordi det er velure. Det vi skal starte med, det er, når vi har trådet maskinen og sy en kæde. Altså simpelthen lige lade maskinen køre, så den danner kæden. Og den kæde, den skal være lang, så jeg sætter bare fuld fart på. Og så syr vi en rigtig lang kæde her, som vi trækker ud. Og så er vi klar til at starte op på stroppen. Og inden jeg putter stroppen ind under her, så skal jeg have min kæde med ind. Ligesom den kommer til at ligge i en lille tunnel. Så læg kæden ind her i midten, og så folder jeg ret mod ret hen over kæden. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi ikke kommer til at sy i kæden. Den skal ligge frit herinde. Sådan her. Så kæden ligger altså puttet herinde i. Her ligger kæden, og den skal jeg sådan sørge for at trække til venstre hele tiden, så jeg ikke kommer til at sy i kæden. Og så starter jeg op med min søm. Og så kører jeg så stille og roligt, hvor jeg ligesom holder kæden godt ind mod foldkanten her og vipper over. Og jeg kan ligesom mærke, at den ligger helt herinde i siden. Og så kører vi derudad. Og så skal vi simpelthen stramme i kæden. Kører lige et lille stykke længere, så jeg får lidt mere arbejde med. Sådan her. Så når jeg trækker nu i kæden, så kan I se, hvordan det rynker herop. Og der skal jeg lige i starten lige hjælpe den med at snulle rundt herop i toppen. Sådan her. Og så kan jeg simpelthen mærke nu, at rouleauen triller med herned af, når jeg trækker i snoren. Sådan der. Selvfølgelig et forsigtigt træk, for jeg skal jo ikke trække så hårdt, at jeg river tråden over. Og så er det simpelthen en proces nu lige at sy et stykke vej, og så få trukket rouleauen med ned. Så laver vi lige et træk igen. Se, hvordan det rynker sammen, og så kan jeg nu mærke, hvordan stoffet følger med ned her. Og på den måde, så får jeg simpelthen vendt stroppen, samtidig med, at jeg syr den. Så bare derudad hernede af rouleauen. Så er vi ved at være ved vejs ende. Og jeg kører bare ud over kanten her, og igen sørger for selvfølgelig ikke at skære min kædetråd over.
Og så trækker jeg lige det sidste stykke frem her. Så kommer den her rullon. Der var den. Og sådan med let hånd trækker jeg, så jeg ikke bryder nogen tråde. Så er det ved at ligne en rullon. Men husk altså, at I kan variere tykkelsen. Her er det en 4-trådet overlock, som fylder lidt meget. Man kunne gå ned og lave den 3-trådet overlock, en smal 3-trådet overlock, som ikke fylder så meget, og der vil lave en smallere rullo ved at skære strimmen en lille smule smallere. Så. Så kommer den rundt. Whoopsie. Sådan der. Så fik jeg lavet en fin rullo, og skal ikke nu sidde og bøvle med at møfle det igennem. Det er simpelthen kommet samtidig i processen med, at vi har overlukket det sammen. Super snilt og dejligt med nogle nemme løsninger på at bruge sin overlukker på en anden måde. God fornøjelse.